Er det dig, der fører øksen, når juletræet skal fældes? Nej, vi har en falsk juletræ på Island. Tror du på julemanden? Ja, selvfølgelig. Bor han på Island? Ja, ja, han bor på Island. Hvad er den bedste julegave, du har fået? En TV. Hvad er din yndlings julekalender? Min yndlings julekalender er en Jesus og Josefine, som vi har i Island. Jeg tror, det er dansk. Ja. Hvad er din yndlings julefilm? Elf. Det er rigtig, rigtig godt. Jeg er helt færdig. Hvad er din yndlings julesang? Min yndlings julesang er Mistletoe med Justin Bieber. Hvem vil være den bedste julemand i truppen? Den bedste julemand i truppen, tror jeg, er Dalhande. Hans skæg, ja. Kære sønderjyske fans, rigtig, rigtig glædelig jul. Og ja, vi ses på nye år.